Bukmaxien, den forbinder man faktisk lidt med de her havnebyer ude på kysten. Den er nok lidt mere rå, end hvordan moderne knaller der er i dag. Der er 2,5 cm luft i gummiringene, ellers så får du bare lov til at møde underlaget helt råt og uforsøget. For mig der har naturen i Vestjylland altid fyldt enormt meget. Jeg har boet herude lige mellem hav, fjord og skov, sådan lige i epicentret her. Jeg har fået den ind med modermælken. Thyborøn er på mange måder lidt som at komme til et andet land. Tingene bliver bare gjort anderledes derude. Den måde, vi bygger hus på, den måde, vi laver haver på. Fordi vi altid kæmpede med og mod naturen derude. Der stinker fisk og salt og totaksolie. Vi kører i en by, hvor det blæser altid, medmindre det stormer derude. Det er en oplevelse, hvor man sådan kommer ud og faktisk og mærker elementerne. Når man er med mig ude på tur, så skulle man meget gerne sidde tilbage med en oplevelse af, at det her det faktisk var noget unikt. Og at vi lov til at komme tæt på et andet menneske. Fordi på min tur, jeg vil egentlig gerne dele ud af mig selv. Hvis man tager til Paris, så kan det være, at man gerne vil se Eiffeltårnet eller Mona Lisa. Men når man så kommer hjem, så er det som regel ikke Mona Lisa, der står som den største oplevelse. Det er de uplanlagte og skæve ting, man husker bedst bagefter. Sådan er det i hvert fald for mig. Og det håber jeg også, Maxi Tour skal hos de folk, der kommer ud til Thyborøn.